Hvad så allesammen, og hjertelig velkommen til. Nu har jeg både set Markiplier og Crazy Dane TV har lavet de her slags videoer, som er en try not to laugh challenge. Jeg kunne altså virkelig godt tænke mig at prøve at lave den selv, for jeg ved, jeg er rimelig hardcore til de her videoer. Og når jeg siger, at jeg er hardcore til de her videoer, så betyder det, at jeg griner ikke særlig tit af dem. Det vi skal, det er, at vi skal se den her video, og så skal jeg bare prøve at se, om jeg kan lade være med at grine af den. Jeg tror ikke, jeg kommer til at grine nogen gange. Men hey, lad os prøve. Det er for tidligt. Jeg skal ikke grine endnu. Det var overhovedet ikke sjovt. Stop dig selv, Molle. Jeg er nødt til... Jeg skal lige... Hey, Zeus. Zeus, what are you supposed to do? All the way, please. Thank you. What? Er du gal, en sød hund, mand? Så vil jeg også have sådan en, der bare kan lukke døren. Så kan man lige gå ud og tømme ryggen, og så bare sige, hey! Kan du lige komme og lukke døren? Sådan en hund skal jeg have. Der er et eller andet med folk, der bliver forskrækket, og folk, der kommer til skade. Det er simpelthen noget af det sjoveste i verden. Den fik mig ikke. Det er ikke sjovt. Ikke sjovt. Prøv lige at vente. Hvad? Han står og chiller og hygger sig og nyder sine bajer med deres motorcykler og det hele. Og så... Jeg lagde ikke lige mærke til, hvordan han fløj op før. Men fik mig ikke. Ligesom om han bare blev suget ind under den der, ligesom sådan en dæmon, der trækker ned under sengen om natten. Javel. Aber er speciel. Hvad var det, der var der? En edderkop. Hahaha. Syg prank, bro. Dumme mennesker, dumme mennesker. Vi er klar igen. Altså, hans reaktion var sjovere end chokket i sig selv var. Jeg troede ikke, det var en try not to blive forskrækket challenge, det her. Jeg blev mere forskrækket, end det var sjovt. Hvorfor minder han mig om Rockvis søn? Jeg kunne lige forestille mig, at Rockvis søn han sidder og skider, og så kommer Rockvis bare ind og bogstavt talt skræmmer lortet ud af ham. Jeg ved det ikke, men jeg siger det bare. Dyr, der bliver forskrækket, er næsten lige så dumt som mennesker. Men det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Prøv lige at se hans ansigt. Det der, det er ansigtet af... Hvad sker der? Hvad laver... Hvorfor... Lad manden sove! Pis! Ej, jeg troede altså ikke, jeg ville ryge ud i den der video. Åh. Lad os se, hvad der ellers kommer. Hvad? Prøv lige, det er nødt til at se igen. What? Og de alle sammen, de opfører sig bare som om det er 100% normalt. Det er bare, det sker hver dag. Han får lige en tur hver dag. Han bliver rullet af sin hund hver dag. For helvede, jeg hader det her. Jeg troede jeg var god. Jeg troede jeg var god og kunne komme igennem den her video uden at grine.
piss. Come on, Dad, you can do it. All right, okay. Hang in there. You can do it, kid. Go ahead, you got it, you got it. Hold on to the handle. Nah. Er hun okay? For det så ud, som om det gjorde rimelig næste der. Oh my god, there's a bee in my damn car! Oh, for helvede. Prøv lige at forestille jer på ens bryllupsdag, så får du bare lige ind i kuglerne. Han har også fået nok. Han magter det ikke mere. This is the trick shot that started it all. Jeg har tabt den her video så meget. Den her video, den er tabt. Piss og lort. Hey, here we go. Men altså, hvad havde han selv forventet? Blev hun bare nakket af den der kat der? Jeg var åbenbart ikke lige så god, som jeg havde troet. Jeg troede virkelig, at jeg kunne komme igennem den her video uden at grine. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Hvis I godt kunne tænke jer at se en til, så giv den her video et like. Hvis I har nogle videoer, som I tænker, okay, den her, den griner mål 100% af, så send den ned i kommentaren. Ellers så kan I trykke på den røde subscribe-knap lige nedenunder, og så den bliver grå, så kan I trykke på klokken, så kommer min video op i jeres subbox. Og ellers så kan I gå ind og trykke på bliv medlem. Det koster godt nok 29 kroner i måneden, men så støtter du mig. Og så kan jeg lave nogle endnu federe videoer til jer. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Og indtil næste gang, så... Kom her, du! Lige inden den her video den slutter, så vil jeg gerne sige tusind tak til alle mine medlemmer. De vil stå på skærmen nu.